Der er selvfølgelig mange, der undrer sig over, at jeg født i London og opdraget i København og levet hele min ungdom i København, at nu bor på Thurø. Det er ikke fordi, jeg naturelsker. Men jeg opdagede nemlig i København, at hver gang jeg var i nærheden af skov og vand, så tænkte jeg klarest, så skrev jeg bedst. Min digtsamling, kineserdigtsamlingen, den er skrevet oppe ved Gribskov. Og det samme er sket med en anden. Den er skrevet på 2 måneder deroppe. Hærværk er skrevet oppe ved Hornbæk Plantage. Og sådan har det været hele livet igennem. Jeg skulle helst have en skov og helst også vand, for at kunne koncentrere mig om et digt. Så skete det jo efter sidste verdenskrig, at jeg traf Bosse, og hun havde et yndigt hus på Thurø. Og det var måske derfor, jeg blev forelsket i hende. Jeg ved det ikke. Men det var en idé at komme væk fra København. Man kender jo for mange mennesker derinde. Vi boede først ude på sydspidsen af Thurø, og så nogle år efter har vi fundet herover til Thorlore. Og som du kan se, der er vand. Det er Svendborg Sund. Og på den anden side, der ligger en skov, der hører ind under Valdemars Slot. Og den er heldigvis fredet. Vi kan ikke opleve, at der kommer nogen og fælder træerne derover og lægger en hel masse små træhuse ud til kysten og ødelægger vores næsten teatralsk smukke udsigt. Du forstår måske så bedre, hvorfor at jeg er blevet naturelsker. Hvad du ikke var. Hvad jeg ikke var. Men sig mig, Thorlore har jo en historie. Har den ikke spillet med ind? Nej, det har den mærkeligt nok ikke. Det er et tilfælde. At jeg bor i Sofus og Kai Michaelis' hus. Det første hus, som Kai Michaelis havde herovre på Thurø. Det var forresten her, at Sofus Michaelis skrev sin verdenssucces Revolutionsbryllup. Det er her i de her stuer. Og navnet Thorlore, det har sin bestemte historie. Det varede længe, inden jeg fandt ud af det. Jeg håber at kunne finde det i Kai Michaelis erindringer, men der skriver hun bare, at Thorlore, landet østen for sol og vesten for måne, og det gav jo ikke meget besked. Men så en dag sidder Bosse og læser i en engelsk eventyrsamling, og der falder hun over navnet Thorlore, og det viser sig, at eventyret er en oversættelse af et oldfransk digt, der hedder Aucassin et Nicolette. Og så var jeg der. Så vidste jeg, jo kendt mig og ved meget. Jeg vidste, at Sophus Michaelis i sin ungdom havde oversat Aucassin og Nicolette. Og jeg fik fat i bogen, og rigtigt, der er Thorlore. Aucassin og Nicolette, de sejler på Middelhavet, og så skyller de i land et sted, det er vist nok ved den spanske kyst, og det land, det hører ind under en borg, der hedder Thorlore. Landet er meget mærkeligt. Da de ankommer, ligger kongen i barselsseng, mens dronningen er i krig. Det kan Aucassin, den gave ridder, jo ikke forstå, så han går ind og finder en stok i kongens sovekammer og giver ham en gang tæsk. Og derefter drager han ud for at hjælpe dronningen i den forfærdelige krig. Og så viser det sig, at de fører krig på en underlig måde. De bruger store oste og frugt og svampe. Og den, der kan plumre mest op i bækkens vand og gør den rigtig modre, hun er den største helt af dem alle. Det er kvinderne, der fører krigen, og ellers er det et fredeligt land. Det ved jeg ikke, om det just har passet på Sofus og Karins ægteskab,
om det er hende, der har ført krigen, og ham, der ligger i barselssalen. Men der er jo mulighed for det. Jeg vil slet ikke tale om mit ægteskab. Jeg er ikke indiskret over for min kone. Jeg har nu aldrig truffet dig i barselssalen, Tom. Det. Nå. I forskellige andre situationer, men dog ikke i barselssalen. Men sig mig, dette med Thor Lore og Thurø og naturlyrikken. Et digt som græs. Er det skrevet her? Nej, det er skrevet oppe ved Gribskov. Men det giver jo på en måde et, hvad skal jeg sige, næsten profetisk udtryk for, at jeg hele tiden har stræbt efter at komme ud i fredsommelige omgivelser. Har du lyst til at høre det? Ja. Græsset er underligt højt for mig, som ligger med næsen mod jord. Bøjer jeg mig så dybt, som jeg kan, vokser min verden sig stor. Under de grønlige spidsbueporte standser jeg. Her vil jeg stå. Tør jeg gå vild i det lysende mørke? Tør jeg gå vild mellem strå? Inde i stråenes dæmrende haller er der en stemme, som vågner og kalder. Et stigende kommer du nu. Kommer du, kommer du, kommer du nu, du nu. Og som et svar toner en klar, underbar, drengeklar stemme i mig. Endnu ej nej, endnu ej nej. Men når mit vanvid er omme, når mine drømme om storhed er omme, der vil jeg komme, der vil jeg komme, der er jeg lille og lykkelig nok. Du talte før om din rejse til Østen, hvor du sagde, den varede et halvt år. Ja, det er rigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt, når du siger det. På den anden side er der jo det mærkelige, at dette halve år har spillet så stor en rolle for dig og gjort så dybt indtryk, at man kan spore det i din produktion på en sådan måde, at man tror, at du har levet dit halve liv i Østen. Ja, det er underligt nok. Du ved, jeg fik den rejse af etatsrådet H.N. Andersen, som jeg forresten aldrig selv har truffet. Og jeg har altid længtes efter at rejse. Det er ikke noget, jeg har arvet fra Johannes V. Jensen. Det må være noget, der ligger i blodet, i det halve himmerlandske blod, jeg har i mig. Ud skulle de jo, det er jo også derfor, jeg er født i London, ud skulle min far og mor. Ja, jeg ved, du praler med, at du er født i Himmerland, eller? Nej, født jeg i, ikke. Nej, du er født i London, man stammer fra Himmerland. Ja, jeg kalder Limfjorden min fædrende fjord, og det er jeg ret til, trods det, jeg er københavner. Ja. Og det har så spillet så stærk en rolle, at jeg, da jeg endelig kom ud, så var det som om, jeg fik et af mine livs største ønsker opfyldt. Det værste var lige ved at ske i Yokohama, for vi ventede, at vi skulle få ordre til at rejse videre over Stillehavet og igennem Panama-kanalen. Og så var jeg kommet jorden rundt med det samme. Så jeg bad til min skæbne, lad noget ske, så vi vender om. Og der skete også noget, så vi kom til Vladivostok og tilbage til Kina igen. Og det kalder jeg mit store held, for det er Kina, der blev det største indtryk, jeg nogensinde har haft af noget land. Ja, måske Spanien. Men Kina bliver nummer et. Ja, det mærker man. Og man mærker det både i digtene og i den roman, som hedder En Anden, og som nok skal blive taget op igen. Vi der oplevede den, da den kom, og som er vendt tilbage til den. Vi glemmer den i hvert fald ikke. Men jeg har taget dig allerede i en lille litterær usandhed. Allerede? Allerede. Oh, har jeg ikke fået sagt flere? Jamen, jeg kommer med dem en af gangen. Du sagde, at du skrev den digt sammen. Hvad hed den? Den hed Påfugl Ferie. Ja. Oppe ved Gribskov. Ja, men jeg havde et digt med mig hjem. Ja, eller jeg havde halvanden digt. Havde du halvanden? Ja. Du havde et, der hed Henrettelse. Ja, det er rigtigt. Og det er nemlig ikke skrevet der, ved jeg tilfældigvis. Nej. Det er skrevet i 18-bogen. Jeg ved ikke, hvor varmt det var. Men
Hænderne svedte fast i papiret. Jeg måtte hele tiden rive mig løs fra papiret, mens jeg skrev. Jeg sad i en kahyt og arbejdede på et digt, der senere blev til Minkgraven ved Nanking. Mm-hmm. Men dengang var jeg kommet ind på en forkert måde. Pludselig tager jeg og skriver forsøgsvis et blikt maskevers, jeg havde gået og mordet mig med, nede i det ene hjørne af papiret, og derefter skriver jeg ganske automatisk hele henrettelsesdigten, stadigvæk i den nederste ene firkant af papiret, for at være sparsommelig. Ja, det har jo altid ligget til dig. Ja, måske. Jeg tror det nu ikke. Jeg tror det ikke. Men det er faktisk et digt... Jo, på papir. På papir, ja, det kan være. Men det er faktisk et digt, der er blevet til automatisk, trods det virker som matematisk udregnet. Det du vidste var altså, at du ville skrive et digt, hvor der var en kontrast... Mellem en glid rytme og en meget grusom ting. Ja. Det er et af mine lyriske virkemidler, eller det var der altid som ung, at jeg tit skrev sådan nogle af mine grumme digte til en eller anden blid melodi, jeg sad og fløjtede, mens jeg skrev digtet. Men du havde altså ikke i forvejen denne matematik, digtets matematik, som du talte om, med de seks hoveder, der skulle rulle, og du begynder ved nummer tre, og alle disse ting. Det havde du ikke færdigt i hovedet? Nej, det åbnede sig ligesom af sig selv. At jeg begyndte med nummer tre. Jeg kan jo ikke begynde, og hvis nu der var rullet seks hoveder i digtet, så var det jo blevet lidt for langstrakt. Og ville jeg have været med alle 20 igennem, så tror jeg nok, ingen havde givet læse det. Nej, men det er altså en fornemmelse, en kunstnerisk, en artistisk fornemmelse, der i øjeblikket gør sig afgørende gældende, og ikke modent eller gustent overlæg. Nej, det er ikke noget med gustent overlæg. Jeg vidste ikke, hvad digtet var værd. Og jeg rakte det op til min kone, der lå i køjen, og sagde, her, jeg har skrevet noget underligt noget. Og så læste hun det, og så sagde hun, ja, det er noget underligt noget. Men gem det, til vi kommer op i Middelhavet, hvor der er koldere, så kan det være, vi kan finde ud af, om det er digt eller hvad det er. Og så stregede jeg det ind, sparsommeligt ind, og lagde det ned. Jeg har desværre ikke det ark mere. Men jeg synes, du skulle sige henrettet. Se, bødlen renser tredje gang sit svær for blod og fugt, og trændende røde flammer står på kluden, han har brugt. Men jeg er hovedløs og død, når sjette gang en flammes glød slår ud på bødlens klud. Vi knæler ned, vi 20 mand, med hovedet strakt frem, og jeg skal se det blanke svær slå hovedet af fem. Men sjette gang, når tiden bliver dødsens lang, er øjet i, er alt forbi. Nu pusser bødlen fjerde gang sit svær med samme klud, mens nummer fire ramler om, og blodet pøser ud. Og bødlen træder ganske nær, jeg skælner hæftet på hans svær, et draget sving på hæftets ring. Så drejer jeg mit hoved lidt, og ser ham true, stor og grå, med ravet skal og nøgenpisk mod himlen, som er blå. Jeg ser hvert enkelt hår, der gror i bødlens bryn og næsebor. Jeg ser og ser nu mere og mere. Nu renser bødlen femte gang sit svær for fugt og blod, og hovedet af nummer fem er standset ved hans fod, men tiden er så evigt lang, til sjette gang, jeg tror ej mere, at noget sker. Er verden gået helt i stå? Er sværet fuld af fugt? Skal bødlen evigt pusse det og aldrig få det brugt?
Min nakke smerter uden stans, og smerten slår en ilsom krans i halsens kød. Er jeg mon død? Nej. Bødlen står endnu og ser langs vægers tynde, seje æg. Så træder han det næste skridt og stanser, måler, går lidt væk. Jeg ser en bille vandre tryk med grønt metal på hvælvet ryg. Den vandrer mod en bødelfod. Jeg ved ikke, Tom, hvor nær man kan komme digtets tilblivelse. Der er jo selvfølgelig en hel del romantik i vores forestillinger om, hvordan et digt bliver til. Men det er jo i hvert fald tilfældet med nogen af dine digte, og endda med enkelt af de stærkeste, at de er blevet til i en bestemt situation, provokeret. Jeg tænker ja. På avisdigtene, ikke? Jo. Du ved altså, at jeg kan komme ud for inspiration. Selvfølgelig skal man kunne sit fag. Og ja, det, jeg har... det med bøden, det er jo inspiration. Det er inspiration, det er jo men jeg... Det er ligefrem med automatskrift. Det... Ja, og alligevel kunne jeg ikke have skrevet den, hvis jeg ikke havde skrevet mange digter og kasseret det, og vidste en masse om teknik, og vidste en masse om mit eget ordforråd, og så videre. Ja. Det skal til. Det, jeg tror ikke, at et menneske, der ikke kender noget til digtning i forvejen, ganske af sig selv, kan skrive et digt. Nej. I hvert fald er det yderst, yderst sjældent. Der er et håndværk, som må kunnes. Det skal kunnes. Og så skal det glemmes igen, for at det inspirerede digt skal. Men ordet inspiration, det er vi nødt til at beholde. Rent psykologisk. Vi kan ikke forklare det, men der er så meget andet, vi ikke kan forklare. Jeg ved godt, hvad du tænker på, når du siger provokeres. Du tænker på mine avisdigte. Jeg tænker på et digt som Knud. Rasmussen digte, det er Knud, der er død. Det er ja. Dog ikke et digt, ja, det kan være inspireret for så vidt, som det naturligvis må gøre dybt indtryk på dig, at en mand af Knud Rasmussens format, der oven i købet var din ven, dør. Men den øjeblikkelige reaktion, når man mister en god ven, og et menneske, som man beundrer, det er dog ikke, at man sætter sig hen og går kunst på det. Så gemene er vi vel ikke? Nej, det er vi ikke. Den evne hos mig at kunne skrive, altså med provokation. Det var Henrik Kavling, der opdagede den hos mig. En aften, jeg boede dengang ude ved Bispebjerg, ringede han til mig og fortalte mig, at Kai Nielsen, som jeg forresten også har kendt noget, var død, om jeg ikke kunne skrive et digt. Og jeg sagde, ja, og så videre. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre ved det. Men jeg vil prøve. Og i løbet af, det er mærkeligt nok, når jeg skriver hurtigt, så sker det i løbet af 3 kvarter af en time, så havde jeg digtet til Kai Nielsen færdig. Det er forresten hans billede, der hænger der. Og så tog jeg ind med det, med frode om munden, og Kavling læste op, han skanderede vers så rædselsfuldt. Men han sagde, det er jo godt. De kan jo kaste dem ud i luften som en ørn. Helt det samme skete der nu ikke med Knud Rasmussen digtet. Jeg var meget rørt, da jeg læste, at han var død, og jeg ventede, at mit kære blad Politikken ville ringe til mig i løbet af dagen. For det er altid farligt at kaste sig ud i luften. Det er jo ikke altid, man svæver som en selv, ørn. Som man, selv hvis man er ørn. Ja, man kan komme til at kikse lidt med vingerne. Og jeg gik derop kl. 3 og fik at vide, at Johannes V. Jensen skulle skrive et digt om ham. Og jeg gik egentlig befriet min vej.
Og så gik jeg sådan på gaden lidt og spekulerede, hvad motiv jeg ville bruge. Og der fandt jeg rybemotivet. Der er et lille grønlandsk digt om ryben, som var Knud Rasmussens yndlingsdigt. Et lille, bare nogle få linjer. Og jeg tænkte, med den fugl, og hvad vil jeg så gøre med den? Og så fandt jeg et eskimoisk udtryk for at blive inspireret, som hedder, man fylder lungen med luft. Det var de to ting, så tænkte jeg, at jeg havde nok skrevet digtet ud fra det motiv. Andet havde jeg ikke. Og så gik jeg, som det var min vane, dengang ned på mit bedested. Ja, sig bare Nyhavn. Ja, det er Gilleleje, men det er på den fine side. Ja, det er Charlottenborg side. Ja, ja. Der har altid været noget snappet ved mig. Ja. Og klokken 9 ringer de fra Politikken, at Johannes V. Jensen ikke kunne skrive digtet, om jeg kunne. Jeg tør ikke sige de ord, jeg brugte i telefonen. Jeg sagde, at det er jeres skyld, hvis det bliver noget lort, rent du sagt. Og så gik jeg hjem. Jeg boede i Nørregade. Må jeg lige spørge, er det du ikke tør sige? Ja, det var lort. Ja. Så gik jeg hjem til Nørregade, og 3 kvarter efter kunne jeg ringe til mit blad. Digtet bliver tospaltet, og der må godt være hundeslæde og hunde på. Det er illustrationen. Så var Nygaard allerede i gang med at tegne illustrationerne. Så gik jeg derop, og de så det nøgternt igennem. Ikke sandt? Ja, det er jo udmærket. Og så gik jeg underligt flad. Man bliver jo tit underligt behandlet på et blad. Men dagen efter lå der et brev fra Hassager, og der stod, jeg undskyld, at vi er kloge og klare og hastige her på bladet. Først nu er jeg klar over, at de har skrevet et udødeligt digt. Sådan blev det digt til. Men selvfølgelig, jeg har jo boet halvt år sammen med Knud Rasmussen, både i Jyllinge og oppe ved Hundested. Det var dengang, han skrev den store slæderejse, som dengang hed Fra Grønland til Stillehavet. Jeg var en art sekretær, det vil sige, det var en underlig stilling. Hver gang han fortabte sig i tabu-regler og alvidenskabeligt, så sagde jeg, jeg er den almindelige læser, Vormar Olsen. Jeg keder mig. Og hver gang han ville springe over en af sine bedrifter, så sagde jeg, Knud, du er sgu nationalhelt, vi må have noget mere at vide om dit dødsvagt. Det var han nødt til at rette sig efter. Det var mine strenge ordre, jeg havde inden for Gyldendal. Har du nu lyst til at høre digtet om Knud? Hvor du dog altså med et fuldstændig røntgenagtigt blik skuer ind i mig. Jeg vil bede dig om at læse det nu. Ja. Der er folk, der siger mange underlige ting om mig. Axel Sandemose har lige sendt mig et brev, hvor han kalder mig den store logiker. Har du hørt mig? Og du er vist på, at han ikke mener det som humor. Jeg tror, det er en jurier. Nå, men vi vender tilbage til Knuddigtet. Var jeg en rybe i dag, løftede jeg vingen til slag. Fyldte jeg lungen med luft og fløj både nat og dag. Over et vinterligt hav, som sortner bag hvidligt skum, gennem den mørke decembers skyomtumlede rum. Kun som en rybe i storm, kastebold for al blæst, men med en uværs budskab fløj jeg da mod nordvest. Hjertet sprang færdigt af smerte, manede jeg så fra mit bryst sangen, der snart som et uvær tuder langs Grønlands kyst. Videre skulle den tone over den halve jord, følge kamikkernes fodtrin og slædernes lange spor, tude i Hudsonbugten helt ud til King Williams land, viske i hver en boplads langs jordens yderste rand.
Alle hans gamle venner skulle da ruske sig blund. Pilekvisten og klaringen er hvad med den snehvide hund? Alle de skønne piger med brede og skinnende smil skulle forvirret stå op og glemme det sorgløse hvil. Alle skulle de vækkes. Sorgen er knap begyndt. Snart skal den brede sig ud til Alaskas fjerneste pynt. Den store fortryller er død. Den store troldmand er død. Hørte I alle min sang? Forstod I, hvad den betød? Øer og lande og floder ligger med islænker lukket. Glæden, som varmede jer alle, den brændende glæde er slukket. Frys, som vi andre fryser, i dag uden ild og glød. For nu er han død, det er Knud, som er død. Forstår I?